eyes are getting weary, my back is getting tight. I'm sitting here in traffic on the Queensboro Bridge tonight. But I don't care, cause all I wanna do is cash my check and drive right home to you. Cause baby, all my life I will be driving home to you. Carrie, jeg går på arbejde nu! Ha' en god dag, nok! Fuck man, her i går, eller foregårs, ikke? Så kommer jeg hjem, og så har Carrie fandme lavet den lækreste salami toast pizza, mand. Det var helt vildt, mand. Det var bare salami, ekstra cheddar og bacon. Nej, for satan, mand. Hvorfor tænker du altid på at spise? Se nu rør på dem bare. Hvad var jeg med dig? Jeg er nede i dag, min kone har forladt mig frem for en anden. Det var sgu altså svært. Jeg tror sgu lige, du har brug for sådan en gevæsen her, ikke? Og så får vi lige sådan lidt glas her. Nå, hvad så? De vil tage børnene. Hvad er det børnene? Det er da mærkeligt noget. Er Carrie med i det? Nej, lad dem ikke. Hvad så med børnene? Ja, dem ser vi nok aldrig mere. Hvad så med Carrie? Det er jo dit problem, det er jo ikke mit problem. Pis. Det var da dejligt. Jeg sagde på sådan stress. Hvem er den pakke til? Fuck. De skal sgu have haft kakken her for et par timer siden. Du kan nok blive huske til indhold. Jeg kan lige... Du kan da ikke køre nu. Jeg snakker om, jeg kan sagtens køre. Ej, det er kun mennesker, der ikke kan finde ud af at køre bil med whisky. Det er noget pjat. Whisky, det fylder ikke. Det er ligesom med vand, det fylder heller ikke. Vi ses i morgen. Ja, vi ses i morgen. Ej, det er en hård dag. Nå. En rigtig arbejdsplads, hva'? Hvem er du? Jeg er da din kones nye mand. Din ekskones nye mand. Nej. Sidder du og får dig en tudewhisky, Deacon? Ja. Hva? Ja. Hva? Det var en hård dag. Nå. Hvorfor? Fordi du venter navnet for lille Torlej, for lille Ole. Ja, det er faktisk det, jeg er kommet for at snakke med dig om. Jeg vil gerne se dine øjne, når jeg siger det til dig, det her. Ja. Hvad skal børnene så hedde? De skal da hedde barn 1 og barn 2. Hvorfor det? Ja, fordi det vil jeg gerne have. Det kan du da ikke bare have. Det kan jeg sagtens have. Hvorfor det? Fordi det er mig, der bestemmer. Så må du sidde og drikke din lille tudewhisky. Ellers skal jeg går hjem og knaller din kone. Din ekskone. Ej, for helvede. Hvad hedder du? Hun hedder da kone 1. Hvad? Hun hedder da kone 1, ligesom børnene hedder barn 1 og barn 2. Du er da Og når de bliver voksne, så skal de skifte navn igen. De skal hedde Ole og Torlej. Så skal de hedde person 1 og person 2. Er du med på det? Farvel! Ja, for helvede. Weekend for helvede, vi skal ikke have pakken. Hvad satan? Så ligger jo bare der. Bløder den, hva'? Lille røvhul. Du bruger noget af colaen. Ja, whisky, det er sgu altid tilbage til Doc. Hvad satan da? Det synes jeg virkelig hyggeligt ud, det der weekend. Ryk dig lidt for helvede. Det fede svin. Ja. Hvad var du så godt, weekend? Du skal bare tage armen om ham. Ej, det der med, at han kommer og rører mig, ikke af det. Du skal bare være forsigtig med armen til sidst. For fanden, det er godt. For satan. Jeg skal se noget. Ej, fumpe, ej. Ej, det er 2 sekunder, Jeg skal lige have lov til at samle mig. Det er fandme lidt spændende, jeg skider på. Sker der noget? Du sagde jo ikke action. Jeg bankede på. Nå, fuck.